Kan du høre mig? Jeg kender sådan et sted, hvor man udforsker. Kan du høre mig? Vidste de godt, min lillebror, han leger hele tiden med sin fod. Kan du høre mig? Jeg er også den for min klasse. Kan du høre mig? Der er nogen, der siger, at jeg er den klogeste. Jeg skal være biolog, når jeg bliver stor. Det føles rart at slå, hvis man er blevet virkelig gal. Jeg gad faktisk godt at være racerkører. Kan du høre mig? Kan du høre mig? Det er min mor, der putter mig. Hun tager dynen og løfter den op over mig. Der har jeg pyjamas på.